7 motorcyklister, der kommer fra en kendt motorcykelklub. Kollegaen han kører op på siden af den her gruppe her og peger en af motorcyklisterne ud og beder ham om at køre længere frem og køre ind til siden. Du skal køre ind til siden. Over på den anden side skal du holde ind til siden. Godt. Gruppen af rockere her er i København, fordi de er her i forbindelse med en begravelse. Og vi ved også, at en del af dem er efterlyst. Derfor så vil min kollega lige se, om han kan få fat i nogle af dem og finde ud af, hvem der er hvem. Når jeg ser den her situation her, så er det nogle personer, som kører på motorcykel, der larmer rigtig meget. De er iført en vest. Det er nogen, der kommer fra et kriminelt miljø. Så allerede der, så begynder jeg at tage mine forholdsregler og tænke, hvad gør jeg nu? Det er 7 personer, og jeg ved fra min egen erfaring, at stopper man en af de 7, så har man lige pludselig 6 omkring sig.